Okay, vi har lavet nogle forsøg her, eller et forsøg, som skulle påbevise fotosyntese og respiration. Og i det her forsøg, der har vi 6 delforsøg med nogle små reagensglas, som vi har puttet planter i 3 af dem, og dansk vand i 4 af dem. Og så er der nogle af dem, der har fået lys, og nogle af dem, der har fået mørke. Det kan man altid se op i det her schema med, hvad for nogle ting, der er i hvad for nogle reagensglas. Og fotosyntese vil jeg lige hurtigt skitsere, at fotosyntese det går ud på, at der er noget CO2 plus noget H2O, så via noget sollys omdanner sig til glukose, altså C6H12O6 og noget O2. Og respiration, det går så ud på, at der er noget C6H12O6 plus noget O2, som via noget ADP bliver til noget CO2 plus H2O plus noget ATP, altså noget energi. Hvis vi først kigger på 1'eren og 2'eren, så kan vi se, at der er næsten det samme i begge reagensglas, bortset fra at 2'eren, den har ikke nogen plante, og det har 1'eren så. Og man kan så se, at i starten der var farven, den var gul på begge to, men den ene den er så blevet blå, og det betyder, at planten her, den har lavet noget fotosyntese, fordi at farven den er skiftet til blå, og når den skifter til blå, så betyder det, at den bliver mere basisk, altså der er ikke så meget CO2 i. Og før, da den var gul, så var den sur, fordi der var meget CO2 i. Så der er noget mindre CO2, fordi det her O2, det har omdannet sig til CO2. Og man kan så se på kontrollen, altså nummer 2, at det er planten, der har gjort det, fordi vi har lavet en her uden en plante, hvor der så ikke er sket noget overhovedet. Farven den er bare blevet bibeholdt. Så kan vi se på, hvis man sammenligner 1 og 3, så er der næsten det samme her i, bortset fra at 1'eren, den har fået lys, og 3'eren, den har så fået mørke. Og man kan så se, at der så skal mørke til eller der skal lys til, at fotosyntesen den kan foregå. Da 3'eren den så ikke er blevet blå, altså CO2'en den er ikke blevet omdannet til O2, men derimod har der så været respiration i 3'eren, hvilket der også har været i 1'eren, men det kommer vi tilbage til. Ja. Så hvis man kigger på 5'eren og 6'eren, de er de to reagensglas, der ikke har fået noget dansk vand, og det her dansk vand det indeholder jo CO2, og så skal vi så vise, at der stadigvæk godt kan komme CO2, selvom det ikke er kommet i fra starten af. Og 5'eren ved mig, den er så på en eller anden måde blevet lidt en fejl, fordi altså, den burde være mere gullig, i forhold til hvad den er blevet, ligner den stadigvæk bare blå, men man kan se, at den er måske lidt tyndere blå end nummer 6, som er kontrolforsøget. Og det betyder så, at 5'eren, den har også ligget i mørke, men så skal vi så vise, at der er kommet CO2 i glasset, selvom det ikke er kommet fra starten af, og i og med at den bliver mindre blå, så er der ligesom sket den her respiration, som omdanner O2 til CO2, og man kan så se på kontrolforsøget, at det er kun planten, der har lavet respirationen, at den har behov for planten. Og så skal vi, ud fra det her forsøg kan vi så ikke påbevise, at fotosyntese er en mere dominerende faktor, eller mere dominerende proces end respiration, men det er det. Så der sker egentlig respiration i alle de her planter. Det er ikke kun de planter, som har ligget i mørke. Det er også i planterne, som har haft lys. Men man kan ikke se det på for eksempel 1'eren, at der også er sket respiration, hvor den skulle være gul. Fordi at fotosyntesen så er mere dominerende proces end respirationen. Så derfor er den bare blevet blå i stedet for. Yes. Ja, det var det.